YouTube. Jeg sidder i CSS og skal til at vise jer nummer 2 secret. Det er derovre på den der klods-ting der. Så jeg hopper lige over. Og jeg lægger det godt nok. Fanden, nå. Så bruger jeg bare lige nu klip derover. Så viser jeg det. Godt. Det er her. Den her klods ved det orange level. Så trykker jeg bare på E. Så får jeg sådan en P90 her. Med sådan 2 kaninører og ting ovenover jeres hoved. Det var sådan set det. Det næste secret, det kommer i en anden video, og derovre ved det røde. Der er faktisk 2. Men det var det. Hej.